Lige nu, der har vi besøg i studiet af filmnørden, som skal anmelde en af de helt nye film. Ja. Yeah. The Blind Side. Yes. Det her, det er jo så filmen om en amerikansk fodboldspiller, der hedder Michael Oher, som du, Mads, i hvert fald kender historien. Ja. Yeah. Han er, starter med at være en dybt undertrykt og enormt fattig ung sort dreng, som bare er så tæt på at blive tabt på gulvet af samfundet. Men ud af det blå ingenting, så kommer der en hvid familie i form af familien Tui. Så kører de en aften forbi ham, den unge Michael, som går midt på gaden. Og så finder hun ud af, hvem han er, og han simpelthen ikke har noget som helst kørende for sig. Så beslutter hun at tage ham ind i deres lille hus, og altså bare lige lade ham sove der en enkelt nat. Og så, det bliver så til lidt flere nætter. Og så bliver det hele pakket ind i det her mega effektive familiehygge, som er sådan, ah, det er dejligt rart, ikke? Det er sådan en underlig fornemmelse, synes jeg. Så jeg bliver nødt til at give den de tre, altså lande på den virkelig kedeligste karakter. Lige midt imellem. Ja, fordi der er mange ting, der trækker op, der er så også mange ting, der trækker ned. Et nyt modeshows koncept er blevet opfundet. Half Past hedder det, og fra Half Past har vi besøg af Anne Hertha. Godmorgen, Anne. Godmorgen. Og med dig har du Dennis Knudsen, frisør og stylist. Vi har tilladt os at kalde Half Past modeshows konceptet for modeshows for almindelige folk, almindelige forbrugere. Det er fuldstændig korrekt. Altså man kan sige, mode har i Danmark indtil nu været noget, der har været forbeholdt business to business. Det har foregået to gange om året. Det har foregået i august i modeugen og i februar i modeugen. Og vi er gået ind og sagt, jamen lad os få åbnet den her op. Lad os gøre, ligesom de for eksempel gør i Paris, hvor moden den får lov til at fylde, og hold your breath, den får lov til at fylde lige så meget som sporten, mere eller mindre. På onsdag er der Copenhagen Zombie Crawl, hvor at hele landet zombier altså mødes her i København, starter på The Rock, og så går de simpelthen gennem byen og hærger og drikker øl primært, det de laver. Det er åbenbart øl, det er noget zombier godt kan lide. To arrangører, de hedder Mark og Thomas, de står herover og er i gang med at lige lægge lidt makeup på Mark og Thomas. Hvad er det, du gør ved ham for at få ham til at se rigtig zombieagtig ud? Jamen altså, nu har jeg ikke taget noget hvid farve med, fordi Mark, han var rimelig naturligt bleg i dag. Så men det, jeg har gjort, simpelthen, det er bare skygget lidt ind her omkring, hvor det er, man naturligt vil synke ind i huden, når man dør. Altså ind ved øjnene og kindbenene og lidt her ved panden. Fremhæver hans kranie lidt, og så har jeg lavet ham lidt sur. Men lidt rynker her og lidt blod over, og så lidt små ligepletter rundt omkring. Forestil, du er rigtig fuld nu på vej med byen, og alting er lidt noget lort. Så, hvad er den vigtigste forskel på at være rigtig fuld og så være zombie? Der er faktisk ikke den store forskel. Det, der er ved det, det er, at Courtney Love, hun var for nylig i et radioprogram hos Howard Stern, hvor hun pludselig fortæller en gammel, velbevaret hemmelighed om, at hun har haft en 8 måneder lang affære med Gavin Rossdale, og han er gift med Gwen Stefani. Oj. Ja, det er ikke så godt. Der har Howard trykket på Vi besøger Nana, og dagens emne er nymfomani og mange sexpartner. Hvornår har man for mange sexpartner? Kan man overhovedet have det? Jeg synes, det er rigtig, rigtig svært at sige. Altså, der er jo nogen, der kun har været sammen med én person i hele sit liv og har et helt fantastisk sexliv. Og så er der andre, der måske har været sammen med 200, og de kan begge to være tilfredse. Så jeg tror, vi går meget op i det her med tallet, men jeg tror faktisk ikke, det er så vigtigt. Jeg tror, det vigtigste er bare, at man har sex, når man har lyst, og man selvfølgelig beskytter sig mod sygdom og uønsket graviditet. Så tror jeg altså, man er rimelig home safe.